synes jeg, det er super godt at have været nede og træne så lang tid. Fordi man føler bare, man kan alt. Rockin' with the best. Don't worry if I write rhymes, I write checks. Who's the boss? Dudes is lost. Don't think cause I'm iced out, I'ma cool off. Who else but me? And if you don't feel me, that means you can't touch me. It's ugly, trust me. Get it right, dog, we ain't never left. We just move in silence and rep to the death. It's official, I survived what I've been through. Y'all got drama, the saga continues. We ain't going nowhere. We ain't going nowhere. We can't be stopped now, cause it's bad boy for life. We ain't going nowhere. Jeg synes jo flere dage der går, jo mere anstrengende bliver det, fordi man kan godt mærke, at man er i underskud dagen efter. Og det går både ud over sådan ens mentale evner, og at man bare er fysisk smadret. Jeg træner, fordi at sport har altid været en stor del i mit liv. Jeg er halvamerikaner, halv dansk, så jeg fik sådan en amerikansk fodbold kastet i hovedet på mig lige snart blev født. Og det gjorde bare, at da jeg kom op og spille på det højeste niveau i Europa, det var noget Champions League landshold, så fandt jeg ud af, at jeg blev nødt til at styrketræne. Og det tog bare over som en passion, jeg gik fast i mit liv nu. Vi prøver på 3 gange om ugen, men det er som regel 2, vil jeg sige. Ikke? Der kører I sådan, og så ikke så meget om sommeren som nu. Nej, det har vi ikke, men vi går meget tit på hold. Der er sådan en seniorhold her, og så dem er der ret mange af. Så det er meget godt at have sådan en indpisker. Ja. Ikke? Og de er også gode til at tage hensyn til de skavanker, man måtte have, når man bliver lidt ældre. Vi begyndte faktisk i mange år siden, vi begge to gerne tabe os. Og så var der et såkaldt slankehold her, så vi meldte os til, og vi kendte faktisk ikke hinanden. Men så undervejs på den her slange, så fandt vi ud af, at for at vi skulle blive ved med at komme herover bagefter, hvad vi begge to gerne ville, så var det meget godt at have hinanden. Det vil sige, at vi laver nogle aftaler fra gang til gang, og så man svigter jo ikke sin træningsmarker. Jeg glæder mig virkelig til det her projekt slutter, fordi det er grotesk, som man føler sig i underskud hele tiden, og af den grund har vi heller ikke kunne komme i skole, fordi vi ikke har nogen koncentration. They go straight from the Harlem streets. I don't play, I push it down with the Harlem heat. All of a sudden niggas got a problem with me. Black, what happened? They running around acting like the black don't can't eat. And you know what? For some strange reason, I'm on for this medication, feeling deranged, needing for y'all to put the word out. We ain't leaving. We tryna be rich before we all stop breathing. Therefore, we kinda hustle lanes. Stay laying down our muscle games. Still turn niggas' dreams to flames.